rigtig meget, vi alle sammen rigtig gerne vil have. Vi vil gerne have en computer. Vi vil gerne have en iPad. Vi vil gerne have en opvaskemaskine. Far vil gerne have et arbejde. Kan du give mig en grund til, hvorfor jeg skulle ansætte dig? Jeg er klar. Jeg vil godt kunne give mine børn alle de ting, de drømmer om. Lige om lidt, så stopper vores afdragsfrihed, og så har vi ikke råd til noget som helst. Men Nina, der findes jo en måde, hvor vi kan få alt det, vi drømmer om. Jeg er inde. Du skal finde det store mødelokale. Du har kun 4 minutter tilbage. Hvad laver du? Mads Morell er ansvarlig for at forhandle kontrakten, og han er vores mål. Hvad hedder du? Frank Zeller. Frank Zeller? Ja. Godt navn. Frank Zeller. Du skal få en relation til Mads Morell. Vi er færdige med det der. Vi er en familie, ja. Jacqueline. Det er 1 million euro til din familie. Hvad foregår der? Det er bare min kriminelle fortid, der pludselig er dukket op igen. Hvad? Ja. Hey, det gamle trio er samlet. Tak, nej. Vi har ikke råd til jeres job. Det har vi måske lige om lidt. Og vi skal altså lige holde en lille stop på vej hjem. Signe og Kaj er væk. Kaj er hende. Ved du hvad, jeg synes, det er vigtigt, at det her ikke går ud over vores familie. Hvad laver du? Jeg går hjem. Til hvad? Til friheden?